Mikkel, der er rigtig mange mennesker her i dag. Er du overrasket over, at der kommer så mange i dag? Jeg kan godt mærke, at det er en anden kamp end det plejer. Jeg synes også, det er nogle store modstandere. Jeg har mødt Alan Green og Magi osv. Men det er noget andet, og selvfølgelig også mange englænder herovre. Hvad tror du, der gør kampen så stor og så anderledes end det, du har bokset, og det, Carl har bokset? Jamen, jeg tror, at de kender jo Carl derovre. Han er jo også blevet bedre og bedre. Så han bliver mere og mere populær, men så er jeg jo ikke en eller anden, de aldrig har set før. Jeg har også været med i gamet i mange år, og mødte Galsaki derovre, og de tog hatten af for mig, og jeg gjorde en god figur selvfølgelig i mange år. Så de kender mig, de ved, at jeg vandt over Carl sidst, som de alle sammen så, og var inde at se efter, ved jeg også mange, der har. Hvor det er, at den kamp, den synes de har været en så god kamp, så de bliver revet væk, de billetter på 3 timer. Men også det her med, at tit op til kampen, så er det her trash talker. Man ser jo sågar også bokser, der spytter hinanden i hovedet. I går også til hinanden, men det er lidt på en anden måde. Tror du i virkeligheden også bokser publikum, og synes, at det er meget fedt med trash talk på en god måde? Det tror jeg lidt, at vi tager lidt over Twitter og det der, ikke? Men selvfølgelig, så laver han lidt sjov med mig, så skal han da også lidt igen. Og han snakker godt, Carl. Han er god til at snakke, og der er måske ikke så god, som han er. Det er bedre i bokseringen, ikke? Det er også det, der tæller. Men han er også en flink fyr, og vi skal da selvfølgelig også lave noget reklame på kampen. Men nogle gange, altså, lige pludselig, så sidder jeg med ham til dart og alt muligt, altså, hvor jeg tænker, hvor kom den fra? Men altså, jeg har været hurtig og været god til at skyde lidt igen. Det er godt. Og det betyder lidt. Det spørgsmål, du har fået allermest i dag, nu har du talt med 100 her, inden vi står her. Hvad er det mest almindelige spørgsmål, du har fået i dag? Stopper jeg, hvis jeg taber den her kamp? Nå okay, det spørger vi ikke om så. Hvis vi kigger frem til kampen, Mikkel, hvordan er din træning gået? Er den gået godt så? Ja, den er gået rigtig godt. Mikkel, det der med, at du ikke har været skadet i en lang periode, hvor meget kan du mærke nu, hvor kampen i virkeligheden kommer tættere på? Jeg er selvfølgelig klar, at det har stor betydning, men hvor stor betydning har det egentlig haft, at du har kunne træne og give den maks gas, uden at skulle tænke på øje, arme, hænder, noget som helst? Jamen, faktisk når jeg går ind og bokser, så tænker jeg ikke så meget over det. Selvfølgelig i starten, du skal lige i gang, og du skal være varm nok, og du slår ikke alle mulige vilde slag, man ikke er helt styr på. I starten af sparringen, men det er så begyndt på nu, og så er det, at man også med sparringen kan ramme den i ribbenet, man kan få tryk i ribbenet, der er flere gange bokse med, hvor jeg tænker, bare lige ramme mig her. Men sådan er boksen, og jeg har altid haft en lille skavank med et eller andet, men ja, det er gået rigtig godt i sidste par kampe, må jeg indrømme, og nu har jeg bokset 3 gange på et år, og jeg har haft en rigtig god grundform, og de har tænkt, jamen jeg har løb med skulder nogle gange, og albuen, og der er nogle små ting, men det er der hver gang, og det kommer jeg aldrig udenom, og det ved jeg. Så det vidste jeg allerede, inden jeg gik i gang. Men selvfølgelig irriterer det en og så videre, men... Og nogle gange så har jeg også bare kæmpet mig ved at træne så hårdt, så... I morgen der skal vi lave det og det. I morgen der skal jeg fri. For jeg kan slet ikke... Er du blevet bedre til på den måde, også over for dig selv, at sige, at det er okay, at jeg tager en træningsfri dag? Jeg ved jo godt, at når du er i dårlig form, så er det sådan noget 10% mindre, end når du er i rigtig god form. Men er du blevet bedre til at give dig selv de der pauser, også vide, det er okay? Ja, fordi at jeg kan se min form, og jeg kan se på... Med vores pulsur, jeg er på, og som jeg har taget i 10 år sammen med Thomas McCong, hvordan vi har kørt det, han har stadig gemt det, hvad for en form jeg var dengang, og når jeg er yngre, så har jeg en anden puls osv., men jeg kommer i samme form, så ikke bedre form, og ved at træne mindre. Og altså, det kan jeg ikke helt forstå, men det er fordi, ja, og det er jo nemlig det der med, at du restituerer, det er lige så meget at sige som at træne, og som at spise ordentligt, har også 80% at sige. Så de her ting, at jeg holder tingene ordentligt, det gør mig bare så god form. Hvis vi nu ser frem til det her med, at du skal gå ind i The O2 Arena om ikke så lang tid, så har du før selv været inde på det her med, at når du før har bokset på udekampe, så har der været nogle ting, du ikke har været forberedt på. De har gjort livet lidt surt for dig, og det har ikke været optimalt, har du sagt nogle gange. Hvad har du ændret på den her gang, eller hvad har du mentalt indstillet dig på, bare skal fungere den der uge op til over i London? Hvad må ikke gå galt? Lægepapirerne og ting, de skal være i orden, indtil jeg tager over. Det vil sige, at jeg skal ikke ligesom være vågen. Jeg skal ikke køre 2 timer i stedet for at komme til en øjenlæge og 2 timer hjem. Og så næste dag skal jeg 2,5 timer i stedet og 2 timer hjem. Og det er slet ikke sådan, det bliver. Det er ordnet. Det hele. Hvad for nogle lejligheder, jeg skal bo i. Og kommer til at bo tæt på et boksegym og de her ting. Så jeg kommer til at bo centralt og godt. Og simpelthen nogle gange i starten vil jeg gerne ud af byen, men jeg gider ikke køre 40 minutter frem og tilbage. Altid. Jeg vil gerne kunne træne hjem og slappe af. Og så hygge med mit crew.
og få noget ordentligt mad med kokken og de her ting, så vi bare, så jeg har det bare hyggeligt, ligesom jeg har det i Herning og så videre. Er du blevet bedre til at sige nej? Fordi du går jo også under ryd og være den her super flinke fyr, der aldrig siger nej. Så nu har du samlet det hele i dag, og så får du noget, en masse overstået der. Men er du også blevet bedre til at sige, det går bare ikke. Det er sådan her, det skal være, ellers så bliver det uden mig. Ja, og jeg har... Ja, man kan godt blive... Hvem har lært dig det? Det har jeg jo selv til sidst, for til sidst har jeg jo sagt, bror, det kan jeg ikke. Men det er også fordi, når man ikke står med hænderne oppe i ringen, og man tænker, det er fordi, jeg ikke sagde det, gjorde det, jeg gjorde det. Og jeg skulle bare droppe det, jeg gjorde det sådan. Så jeg bliver nødt til at råbe højt. Det er jo mig, der skal op. Det er mig, der skal op bokse. Det er mig, der går ud over. Hvorfor har det været svært for dig før, tror du? Det har været... Jamen, jeg har jo bare altid gjort, som der blev sagt jo. Og måske for meget. Så det er da godt, at man kan ligesom bestemme over sig selv og sige, sådan vil jeg have det. Og sådan kan jeg også mærke på mig selv, hvordan jeg føler mig bedre tilpas. Og jeg føler mig bedre tilpas, når jeg får taget så mange af jer som muligt. Ikke fordi jeg siger, at jeg er irriterende at snakke med Camilla der, jeg skal bare videre. Det er sådan, godt. Ja, sådan har jeg det heller ikke. Jeg vil også gerne snakke mere, men det skal passe ind. Men der var på nogle tidspunkter, så har jeg ligesom, at nu kan jeg ikke mere. Nu bliver jeg nødt til at, fordi så, hvis jeg siger, så skal jeg træne, og så skal jeg spise, og nu bliver jeg nødt til at, og skal jeg lige stå plet igen, og jeg bade igen, og så skal jeg hjem, og så skal jeg lige 3 timer, og der kommer lige, så kommer jeg først til nogle 7, og så skal jeg have noget aftensmad, og det stresser mig. Ja. Og så vågner jeg op og næste dag, og så skal vi skynde os ud og træne. Så er du helt rundt. Og så kommer der også en lige mange times interview eller andet, ikke? Så det er jeg blevet god til at sige, det gider jeg ikke. I må komme alle sammen i dag, så tager vi det hele, og så har jeg ikke alle de der efter træning eller andet. Så lover vi, at vi ikke stresser dig mere lige nu i hvert fald. Måske lidt senere igen. Det er bare helt ordentligt.